når de unge mennesker kommer her hos os, så kommer de som voksne mennesker. Mange unge, som kommer på Teaterskolen, de har haft nogle negative oplevelser med grundskolen. Og den spiral vil vi gerne have lavet om fra en negativ spiral til en positiv spiral. Så når man kommer som ung menneske på Teaterskolen, så kommer du som et voksen ung menneske. Vi er godt klar over, at det er faktisk ikke alle, som rent juridisk er voksne nu. Men det er den måde, at vi er sammen på. Det er også derfor, vi kalder vores unge, der går på Teaterskolen, for studerende. Og lærerne er ikke lærer, de er undervisere. Det er for ligesom at få udlignet det her skel her mellem undervisere og studerende. Og vi bruger meget energi på at italesætte det og gøre det på den måde i hverdagen, så at de forstår, at vi mener det rent faktisk. At det er deres uddannelse. Tilbage til forløbsplanen. Det er deres forløbsplan. Det er dem, der er med til at definere, hvad der skal være i den her forløbsplan. Og hvis vi skal tage dem seriøst, så bliver vi også nødt til at høre på, hvad de siger. Fordi ellers så går der ikke så lang tid af vores overbevisning om, så har de ikke lyst til det mere. Så derfor er vores studerende, det er voksne mennesker i vores optik.